Jeg har sådan et ret, synes jeg, sådan et relativt komplekst forhold i virkeligheden til naturen, fordi på den ene side, så er jeg jo forsker, naturvidenskabsforsker, og jeg arbejder på den måde i virkeligheden med naturen hver eneste dag, men det er jo på sådan et meget abstrakt plan, om du vil, et meget, det er sådan teoretiserende, det er noget med en masse tal, og det, hvad kan man sige, jeg tror selv på, at et eller andet sted, så beskriver det den natur, vi er i, men det, kan man sige, det jo beskriver den jo uden at komme tæt på den, og uden ligesom at mærke den. Og så samtidig, så når jeg er på ekspeditioner ude i ødemarken, så oplever jeg, at naturen sådan kommer helt tæt på, og hvor jeg sådan mærker, kan man sige, mærker den, mærker kulden, mærker regn, mærker at være våd, mærker at være varm, mærker at være træt af at arbejde derude osv. Og så har jeg endelig også sådan et, kan man sige, næsten, jeg vil kalde det sådan lidt religiøst forhold til naturen. Og altså jeg tror på, selvom jeg er naturvidenskabsmand, så tror jeg på, at der er, kan man sige, en eller anden form for besjæling, om du vil, af naturen. Noget, som vi ikke kan måle og veje. Da jeg var i Sibirien som pelsjæger, der var 23 år gammel, og hvor jeg får vild og var ved at fryse ihjel ude i ødemarken. Fordi det var sådan en oplevelse, hvor kan man sige, hvor at du oplever, hvor lille du er, kan man sige, i den store natur. Altså jeg var simpelthen, jeg havde fået vild, jeg skulle overnatte ude i minus 30 graders frost, og jeg var sikker på, overbevist om, at jeg skulle dø, og jeg var også ved at dø. Jeg var ved at fryse ihjel derude. Og så hele det her med ligesom at se dig selv på en eller anden måde. Du oplever meget tydeligt, at du bare er sådan en lille prik, om du vil. En lille ubetydelig prik i virkeligheden. I en kæmpestor natur og en kæmpestor verden. Og man kan sige, at det bliver klart for en, at lige meget om du lever, overlever eller om du dør, så får det absolut ingen betydning for, hvad kan man sige, for den verden, du befinder dig i derude. Altså det vil fortsætte næste dag, vil det foregå præcis på samme måde, som det ville have foregået, om du havde været der eller ikke været der, om du er død eller levende. Så der får man en fornemmelse af, at man pludselig bliver meget, meget ubetydelig. Og man ser ligesom naturens storhed, magt, men også, kan man sige, om du vil, hvor skræmmende den kan være. Når jeg ser din himmel, dine fingres værk, månen og stjernerne, som du satte der, hvad er det et menneske, at du husker på det? Det er lidt spændende, når man så læser teksterne, at så skal mennesket herske over naturen. Ja tak, men vi skal sandelig herske med ansvar. Det ord, Bibelen bruger om herske, det er et kongeligt ansvar. I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Jeg kan mærke det. Jeg kan mærke, når den danske bøgeskov springer ud. Jeg kan mærke det, når jeg bevæger mig i en granskov. Jeg kan mærke det, når jeg dufter lyngen. Jeg ved, at det er her, himlen passer til mig. Om det så er i de bløde sjællandske eller bløde østjyske bakkedrag, eller det er ude ved vestkysten, hvor Vesterhavet slår ind, og klitterne ligger flade, marehalmen hænger langt hen ad jorden. Eller jeg står nede ved Vadehavet og ser den ene flok af bramgæs lægge sig og komme op igen. Naturen for mig, det er den danske natur. Det er den, jeg har hjemme i. Jeg har haft en stor livssorg, og i 1,5 år efter den sorg, nemlig at miste den, man elsker, der så jeg ingenting, og jeg var ikke nærværende. Men den store åbenbaring, og det er jo noget, der bliver åbenbart for en, det var, da jeg cyklede ned igennem skoven her i Søllerød, og bøgebladene var lysegrønne. Så opdagede jeg, at livet kunne leves igen, og det begyndte at blive formet og bygget op for mig igen. Så naturen kan jo være den medhjælper, der fortæller os, at vi skal ikke give op. Vi skal begynde igen og igen. Det gjorde jeg så.